Stefan, du er jo en af de voksne her bag Cirkus Kanutski. Og det er jo ikke første gang, du står og ruder med manuskriptet for at få det hele til at spille. Men i år, der fik du lidt ekstra travlt. Kan du fortælle lidt om den lille historie? Gerne. Jamen, det er rigtigt, hvad du siger. Jeg har også været med på forfatterhold før, og det var egentlig også meningen af morgenen. Vi er blevet inviteret til at skrive et nummer til Cirkus i år. Men 3 dage før vi skulle i gang, så fik vi ligesom den fine ære at overtage hele molitten. Så vi fik stukket, hvis man siger det pænt, så var det nogle gode stikord og nogle fine idéer i hånden. En synops, det er rigtig godt. En synops stukket i hånden. Om vi havde lyst til at overtage Cirkus. Og i ren forbløffelse, så sagde vi jo ja tak. Og så stod vi i møgtehalsen på sin. Ja, så gik vi i gang med at sætte os ned, kiggede det hele igennem, og så gik vi i gang med at skrive fra en start af. Ja. Okay. Jamen altså, det er jo det her med at arbejde under pres. Altså, hvor presset var I så? Meget presset. Altså, jeg har været igennem, altså personligt har jeg i hvert fald været igennem rædsel til ren lykke. Altså, det har været en fantastisk ting, men det er altså godt nok gået i bølger. Vi er heldigvis ikke reddet hovedet af hinanden nu. Vi kender hinanden ret godt, så derfor så det der med at gå ind i sådan en proces, det der med at idéudvikle og gøre, det har vi prøvet rigtig mange gange. Ja. Så på den måde, så var vi i safe zone. Ja, men alt det her med, hvordan man ligesom får det formidlet ud til alle, og alle de her, altså, hele det her cirkus, som det jo er, ja. Hvordan man ligesom har fået at få det til at spille med alt med at huske mad, og hvornår vi skal på parade, og hvem der skal have t-shirts, og alle de her ting. Altså, alt det der, det havde vi ikke helt så meget styr på. Så vi har haft god hjælp, det er meget vigtigt at sige, vi har haft super god hjælp af Henriette og Jeanette, som har hjulpet os rigtig meget, og stået for alt det planlægningsmæssige med, hvornår vi skulle møde op. Så dem kunne vi helt klart ikke have klaret det her uge. Nej. Det har været en kæmpe hjælp ved siden af. Og det skal også lige sige, at vi har også haft en god hjælp på vores cirkusdirektør. Ja. Der har vi haft Simon, som har taget dem afsides. Og når vi så har stået og fået nogle tossede idéer herinde, så har han siddet ude på siden, og så har han siddet og skrevet det ned, og så har han fået printet ud og givet det til direktøren. Ikke? Ja. Så. Så det er ikke godt. Nej. Nu kan man jo så sige, at en ting er jo, nu står her og skal styre alt det her, men i hvert fald, Steffen, du har haft med cirkus at gøre i en hel del år, og jeg fik også at vide, at du havde fuldstændig styr på hele historien bag Cirkus Kanutski, fordi i år er det jo jubilæum. Hvordan er det lige med det der jubilæum? Jamen altså, der er jo 50 års jubilæum i år, jeg har været med i mange år, men ikke 50 år dog, men jeg har været med længe, og jeg har også i den forbindelse blevet bedt om at lave en jubilæumsbog, som vi har sat til salg i vores kiosk, og som også bliver solgt nede i Borg i Helsing. Og i den forbindelse har jeg jo lært rigtig meget om cirkushistorie, om hvordan det startede, hvem der har været med, og hvordan det udviklede sig, og alle de her forskellige ting. Så jo, jeg er lidt nervøs for at sige noget sådan direkte, fordi tænk, hvis man nu lige glemmer at nævne de rigtige mennesker, så kan det jo godt gå galt. Men ja. Man kan jo sige, at Cirkus Kanutski startede jo i sin tid, i hvert fald dengang jeg var med. Jeg var jo med for en gang fra 80 til 86, og det var nede i hullet nede bag Helsinghallen og Helsing Byfest og alt det her. Lige præcis. Hvordan er det nu at stå her, hvor det er cirkus, der driver sig selv, uden at have en byfest i ryggen, til ligesom at sørge for, at der kommer nogen? Hvordan går det med det? Men det går faktisk rigtig godt. Vi havde en periode op til, altså efter vi fik rykket af noget, man også skulle finde ud af, hvordan det var, men der var på et tidspunkt, hvor der begyndte sådan lidt at falde, men så fik man ligesom ændret den måde, at man lavede cirkus på, så vi fik fat i nogle cirkusvogne og fik lavet det sådan lidt som en camp. Og så blev det sådan et cirkuscamp, som gjorde, at så kom der en eller anden form for interesse i de unge igen, og så har man ligesom fået, også fordi man samler det lige pludselig, det vil sige, at det bliver meget mere koncentreret forløb. I gamle dage, der startede man op som sådan noget ungdomsskole ting noget, og kørte det over en lang periode. Men nu så samler man det simpelthen i halvanden uge, hvor vi koncentreret kommer ind og arbejder med de unge, og så, når vi sådan ligesom rigtig går i gang herude, så får de lov til at sove i campingvognen. Og man kan sige, altså, det er fuldstændig rigtigt, som siger, at cirkus startede jo med at være en del af byfesten, og det var faktisk en idé, der opstod i forbindelse med byfestudvalget holdt nogle møder. Men dem har vi jo som sagt sluppet for længst, altså omkring år 2000 blev vi ligesom frigjort for det. Og det var især der ligesom tog sådan et dyk ned ad bakke, hvor
Der var ikke rigtig nogen, der vidste, om det kunne briste eller bære, og Werner var stoppet. Werner Bach Madsen, som jo var med til at ligesom gøre cirkus til det, det er i dag jo. Ja, og så skulle man lære en ny størrelse at kende lige pludselig. Så der var lige nogle år der, hvor der var lidt lavvande i det, hvis man kan sige sådan, med, i hvert fald med de unge tilmeldte. Men jeg synes altså, det er blevet rigtig godt. Og så er vi kommet op på den her plads under vandtårnet, som er helt fantastisk. Det er, vi får lov til at være her hvert år, og det er et skønt område. Vi er ligesom lukket inden for os selv og kan ligesom tage vare på det. Og det er derfor, det er perfekt til at lave sådan en cirkuslejr, som det er, hvor vi bor og arbejder på pladsen. Så, nu kan man også sige, at vi har jo lige, inden vi fik snakket med jer her, lige set et lille glimt af paraden gennem byen. Mm. Det er jo djævelsk mange unge mennesker. Altså, hvordan i alverden holder I styr på sådan en kæmpe sæk lopper der? Det er heller ikke helt det. Men vi er jo forskellige voksne, som hver især står for nogle. Altså, der er kiosken, og så er der savsmuld, og vi har artisterne herinde og sådan noget. Så der er jo en masse frivillige og ansatte, som er koblet på de unge mennesker, som vi hver især står for, kan man sige. Så jo, og så planter vi os jo sådan, så vi holder dem rigtigt, når de går og sådan noget der. Ja, fordi der var, i hvert fald sige, hvis der er nogen, der var bange for klovene, så har de fået et problem op i Kvickly her tidligere på dagen. Det må man sige. Ja. Dem har vi rigeligt af i vores optog. Ja. Ja. Ikke så mange i forestillingen. Nej, faktisk ikke så mange i forestillingen, men i optog, der er altid rigeligt med klovene. Jamen, jeg vil sige tak for det hurtige her, fordi I skal jo ud og gøre klar til den første forestilling her, fredag aften kl. 19. Ja, og ønsker alt muligt held og lykke med Cirkus Kanuski i mange år fremover. Tak for det. Tak skal I have. Vi står her i Malaysia, her i Cirkus Kanuski, og mit store spørgsmål er, hvor mange år har du været med? I år er mit 6. år. Og Sissel? Jeg har været med i 15 år. Hvad er det egentlig, der gør, at I finder på at melde jer til Cirkus Kanuski? Jeg mener, der er jo alt muligt med spil og fest på stranden og alt muligt andet, man kan lave. Hvorfor er det så lige at vælge at sige, vi bruger lige halvanden uge her på at lave cirkus? Altså, jeg synes helt sikkert, at det er sammenholdet, og man får opbygget sådan en hel familie. Alle snakker med alle, og det er bare super hyggeligt, og så er det også vildt sjovt at lave cirkus. Ja, og det er bare, altså, at man kan snakke med alle lige meget alder, og der er bare den samme humor, og vi alle laver bare sjov, og det er bare det er dejligt at være her. Man føler sig meget velkommen, når man er her. Hvordan er det så egentlig, altså, jeg mener, I kommer nærmest ind ad døren, og så har I halvanden uge til, der skal I bare lære alt, hvad I skal lave i Manesien. Godt ved at klare, at der er nogen, der snyder lidt og er springgymnaster og alt muligt andet på forhånd. Men alligevel skal man jo huske, hvad man skal gøre i hver rækkefølge, når man kommer ind ad døren her. Så hvordan er det? Kan man godt blive lidt presset en gang imellem? Ja. Altså, det kan jo godt være lidt presset. Man er altid nervøs for, at man glemmer sine replikker, eller glemmer, hvad man skal, eller sit cue, eller et eller andet. Men jeg tror, det kommer meget naturligt, og især når altså, når vi har været med før, så ja, man kommer hurtigt ind i rutinen, når det, også fordi vi øver hele tiden, og flere gange om dagen. Så. Og det får mig selvfølgelig til at spørge om en lille ting. Altså, hvad er det sådan, I laver? Jeg ved godt, der er nogle ting, I ikke må afsløre her nu. Fy, skamme. Men hvad laver I egentlig i Manesien, Sissel? Ja, vi både danser jo, og spiller skuespil, og synger, og ja, laver underholdning generelt. Jeg har for eksempel en rolle som præst og klovn også. Fra den ene side til den anden? Ja, det er lige fra, ja, lidt af hvert. Og du har også haft nogle forskellige roller gennem tiden. Ja, det har jeg også. Jeg har været meget klovn. Og ja, vi klovner jo bare rundt lidt og lidt. Og der er masser af liv, må man sige. Ja, altid. Hele tiden, ja. Men egentlig, når man nu tænker på nu her, at nu, Cirkus Kanuski er jo så 50 år i den her sæson. Skal I også være med, når det kommer til den 51. Ja, altså jeg ved ikke helt, om jeg er med. Jeg overvejer meget, om jeg skal med næste år også, eller jeg tror det. Jeg er heller ikke helt sikker. Jeg går ud af 3. G, og så kommer der så meget andet. Men jeg vil gerne, hvis jeg får tid til det. Der er den lille hemmel, der er den lille fælde. Er det ikke med 18 år, at man falder for aldersgrænsen, eller hvordan er det nu? Jeg tror, de har ændret det til 21, at man må være inde i Manesien, men jo, der er den her grænse. Ja, det er snyd. Da jeg var med i Cirkus, der var det altså 18, så jeg røg ret smule i pinden. Ja. Jamen, jeg vil sige tak for en lille hurtig snak med jer to, og rigtig god fornøjelse med det. Mange tak. Tak skal jeg.